Ja, det er Spunk, og jeg er sammen med Plys, og vi har været sammen siden i går. Det er Plys. Nu kommer man til sådan, hej. Ja, det kan vi godt her. Det vi har lavet, det er, at vi var til Gærs i går. Det har nogen muligvis bemærket. Så har vi lavet en video, som I nok kommer til at se, men det skal vi, hvis I ikke har set den endnu, så er det en overraskelse. Vi var gobliner til Gærs Skobord, og jeg er stadig grøn i øret. Skal vi lige se Lærkes øre engang? Ja, det er dejligt godt. Nu kommer min mor. Hej mor! Det vi havde tænkt os at gøre, det var, at vi har tænkt os at oprette en lille tv-netstation for os i No Name Whatsoever. Og det vil vi så gøre, og vil du fortælle lidt om det, Lærke? Stationen eller No Name Whatsoever? TV-stationen. Okay. Jeg tror godt, de kender No Name Whatsoever. Det skal I. Ellers så må I tjekke Arthur. Hvad hedder linket? Det skriver vi bagefter. Det ved jeg ikke. Det kommer. Og tv-stationen, det er så, hvor vi lægger nogle videoblogs ind, hver gang vi er sammen. Eller hvis vi er alene, hvis vi lige kommer til at tænke på hinanden. Og sådan whatsoever. Og så lægger vi videoer ind og laver en masse sjove ting. Og så kan I følge med i, hvad No Name Whatsoever er. Ja. Og undskyld. Det bliver så, at alle 6 medlemmer af No Name Whatsoever vil få et kodeord til den her netstation. Og det er jo noget, vi laver på YouTube. Så alle kan lægge ind, hvad de nu har lyst til. Og sådan noget. Hvis der er noget, I vil have. Vi skal se. Jeg er ved at være ret træt i armen. Jeg tager over. Så det er altså noget af det første, vi vil lave til No Name Whatsoever. Og den her video, ja, den her vi filmer nu, og den vi lige har optaget i dag, som er en overraskelse, den kommer jo så nok også på. Når Julie får internet, fordi internettet er lige. Mit internet er gået! Oh my god! Julie er ved at dø. Oh god. Nå, men jeg tror ikke, vi havde så meget med at sige. Nej. Og vi lægger nok også en video ind, hvis vi alle sammen er sammen en dag og beskriver, hvad No Name Whatsoever er. Ja. Fordi det er jo svært at forklare. Så. Ja. Men tak fordi I kiggede med, og gå ind og kig på www.youtube.com/No Name Whatsoever.